Det er helt vildt farligt at være med i den her klub, fordi man får simpelthen den der bacille, rejsebacillen, og der er ikke noget antibiotika, der kan slå den ihjel. Alle brænder for at rejse, og brænder mere for at rejse, end hvad der er gennemsnitligt og man kan sige normalt i Danmark. Og så er det først og fremmest et sted, hvor alle har mærket efter, hvad der egentlig gjorde dem glade eller lykkelige, og har handlet på det ved at prioritere deres liv på en måde, så de har fået rigtig meget plads til at rejse. Og det er lige præcis den gruppe vidunderlige mennesker, der har fundet et fællesskab i De Berejstes Klub. Det er først og fremmest et mødested for andre rejseglade mennesker. Man kan udveksle rejseoplevelser, søge om gode råd. Jeg synes, man er berejst, når man har lyst til at lære andre lande at kende, når man synes, det er sjovt at komme ud ofte og til nye steder, og man er nysgerrig på, hvad det er for kulturer, man kommer til. Jeg har fundet det her magiske sted i udkanten af øen, uden turister. Det er himmelsk. Da jeg blev medlem, var der jo ikke ret mange, der havde været i 100 lande. Så det vil jeg nok sige, hvis man kommer derop, så kan man godt kalde sig berejst. Mig og Inger i Kranaka. Hej hej. Jeg tror, at når man har kysset en pige i 10 forskellige lande, så er man berejst. Nej, det ved jeg ikke. Altså, jeg synes, det er en meget fin kriterie, klubben har. Ja, man skal have besøgt lige så mange lande som sin alder, dog mindst 30 lande. Man skal have været syd for ækvator. Man skal have besøgt mindst 4 kontinenter ud af de 6, der findes. Og måske det sværeste for medlemskaber, det er, at du også skal sørge for altid at forny dit rejseri. Det hedder, at du skal være i 2 nye lande hvert andet år. Det betyder egentlig, at man skal i hvert fald besøge et nyt land hvert år. Ja, han tager fast i den der. Og far, han står om salade. Der er mange forskellige måder at rejse på. Der er ikke en rigtig måde at gøre det på. Og dem, der kan lave de vilde rejser, det tror jeg, vi alle sammen det har vi enormt stor respekt for. Og De Berejstes Klub er jo et kvantitativ klub, så bare du har rejst nok, så er De Berejstes Klub ligeglad med, hvordan du rejser. Så bare du opfylder de her kvantitative kriterier og kontinuerligt hver andet år efter optagelse besøger 2 nye lande, så kan du være medlem af De Berejstes Klub. Det er en aktiv rejseklub, og vi bliver ved med at rejse, selvom vi har været i mange lande, mange af os efterhånden. Så bliver vi ved med at rejse og bliver ved med at være nysgerrige på at opleve nye ting. Og det synes jeg er fedt. Det synes jeg giver en dynamik. Jeg er totalt afhængig af at rejse. Jeg har ikke været hjemme i 2 uger, før jeg glæder mig til, at jeg skal afsted igen. Altså, der er lige så mange rejseformer og rejseidealer, som der er medlemmer. Det er jo en fantastisk morgen. Først og fremmest finder jeg jo et skæbnefællesskab og et interessefællesskab med alle de her andre vidunderlige, let bindegale, berejste mennesker, som slet ikke synes, det er nok at være på charterrejse 1 gang om året. Og så bliver jeg ekstremt inspireret, både af, hvordan de er som mennesker og hvor de har rejst. Når man er i De Berejstes Klub, så er der ingen, der rynker på næsen over, at man har været i Malawi eller Grenada eller Australien eller et eller andet mystisk sted. Mange vil sige, jamen det har jeg også været. Hvad så du der? Det, som jeg egentlig har været interesseret i, det er at samle nørderne, der virkelig rejser rigtig meget.
Jeg har fået et rigtig godt netværk, og det er noget, jeg kan bruge rigtig meget, når jeg planlægger næste rejse. Både i forhold til at finde billige flybilletter og søge visuminformation osv. I enkelte tilfælde har jeg sågar rejst sammen med nogen fra klubben. Den har også givet mig et netværk af kompetencer inden for viden om, hvor man skal hen i verden. Vi har jo medlemmer, som har været i alle lande i hele verden. Så uanset hvor du overhovedet kan tænke dig, forestille dig at tage hen, så er der nogen, der har været der før dig. Vi har også en lukket Facebook-side. Så hvis man skriver et spørgsmål, så får man rigtig, rigtig mange super kvalificerede svar, fordi folk vil også meget gerne hjælpe, for vi alle sammen har jo stået i den situation, hvor vi skulle et eller andet sted hen og gerne ville søge noget mere information. Der er altså nogle rimelig garvede personer, der skriver ud, når der er nogle tilbud fra flyselskaber. Der er nogen, der stiller spørgsmål, hvor man kan sidde og følge svarene på, hvordan får man visum til Angola, eller hvor man nu måske selv skal hen, og man kan selvfølgelig selv stille spørgsmål i forumet også. Der er jo mange, der har sendt mig e-mails og stillet spørgsmål om det ene og det andet og det tredje. Ikke? Og jeg har også ringet til mange, når jeg har skulle et eller andet sted. Man bliver medlem, hvis man opfylder bestemte betingelser. Antal af lande skal være mindst svarende til ens alder. Man skal have besøgt 4 kontinenter og være syd for ækvator. Hvis ikke man kan opfylde de regler, så kan man blive ven af de berejstes klub. Så er der enkelte møder, man kan være med til, og så får man magasinet Globen med 84 sider 4 gange om året, hvor der er masser af rejseberetninger. Lige siden jeg var barn, har jeg egentlig elsket at rejse. Og det er ikke blevet mindre. Og jeg tror aldrig, jeg bliver træt. Nu kender jeg flere ældre mennesker, som har sagt, nu er vi altså nået den her alder, nu gider vi det ikke mere. Den alder tror jeg ikke, jeg nogensinde når. Det er jo det fede ved den her klub, det er, at uanset hvor mange lande man rejser til, så får man hele tiden lyst til at rejse til endnu flere lande. Fordi man snakker med folk, der har været i de her lande, og det giver bare, jo mere man rejser, jo mere har man lyst til at rejse.